Børn og unge er fremtiden. Men mange har brug for selvtilliden og evnerne til at mestre morgendagens udfordringer. Derfor lancerer PwC nu initiativet Tillid til fremtiden, hvor alle PwC'ere bruger en arbejdsdag på at gøre en positiv forskel for børn og unge. Vi ønsker at bringe vores kompetencer i spil for at styrke børn og unges tro på sig selv og på fremtiden. Når alle i PwC bidrager, bliver det til mere end 15.000 timer til fremtiden. Det svarer til godt 12 års skolegang. PwC vil gøre en forskel på selvledelse og økonomiske kompetencer, digitale kompetencer og stærke fællesskaber. Hvad enten det handler om at lære børn at programmere eller være mentor, når det hele går lidt for stærkt. Vi gør det for ungdommen, fremtiden og samfundet.